Hej og velkommen hen på Wicked Mantis. Husk og like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Ja, velkommen til den her lille preview, lille forsmag, hvad I kan forvente af min kommende film Power Rangers Dark Souls Hævn, eller Dark Souls vender tilbage. Jeg har ikke helt titlen endnu. Det vi skal se på i kommende kapitler, jeg deler op i små dele, som er der, ligesom i playlist. I kan trykke på det, hvad for en bagom scene I har lyst til at se. Og den her video kommer til at foregå, inden jeg går i gang. Jeg er allerede gået i rigtig gang med min manuskript, som I kan se her, at jeg er ved at skrive en hel masse i gang, en tankegang jeg har med, hvordan det historien skal være, en lille forsmag før at vi blev Power Rangers. Og så har vi også, jeg har købt nogle figurer, hjelme, jeg har købt Morphers, og jeg har købt Legacy Dragon Sword og Mega Sword, eller Lightning Collection, tror jeg det er. Og det ser jeg rigtig, rigtig frem til at gå i gang. Og jeg har virkelig meget at se til. Jeg skal lave stop-up motions til figurerne, jeg skal lave green screen capture, jeg skal hyre en blå ranger, som jeg allerede ved hvem er, men det ved I ikke. Og jamen, der sker så mange ting. Det bliver et hårdt projekt jeg skal i gang med, fordi nu har jeg så mange ressourcer til jeg kan lave nogle fede effekter og ting og sager, og det skal foregå ude i en fodboldbane, og måske også ned i Kolding gågade, måske, hvis jeg lige kan knæve lidt sammen og få sat noget derind. Det bliver fantastisk at lave en måske en lidt bedre film, afsnit 2, end 1'eren, for 1'eren var bare sådan en lille sjov en. Og nu tænker jeg, at nu vil jeg gå lidt mere seriøst i det, og lave lidt forskellige ting og sager med mine effekter, som jeg nu har rigtig meget ressource til, og jeg har spotlight, og jeg har figurerne, og ja, jeg ved snart ikke, hvad jeg ikke har. Så jeg glæder mig virkelig til, hvad I synes om den her lille preview, hvad I kan forvente. Så til vi ses igen. Hej hej.